For 3 år siden startede nytårsteltet i Horsens og har på få år opbygget en stor loyal kundebase og opnået succes. Dette skyldes blandt andet et helt unikt oplevelseskoncept og serviceniveau. I år har de udvidet teltet til flere byer, hvor blandt andet Vejle er med som en ny by i konceptet. Det gør, at vi har pyntet butikken ekstra op. Der er kommet rigtig meget lys herind, og vi har fået musikanlæg ind. Så er der popcorn og slush ice og fadøl, og der er varme i teltet. Ja. Og der er noget med, at man kan rafle med en terning om sit varekøb? Ja, hvis du får 3 sekser, så får du varekøbet gratis. Ja. Har du nogen, der har fået det endnu? Nej, det er det ikke. Men det kan være, det kommer? Det kommer sikkert i løbet af dagen her, men ja, det håber vi på. Hvilke produkter har I herinde? Jamen, vi har alt fra first class, og ja, lige fra børnesortimenter og helt op til de helt dyre voksensortimenter. Mm. Og så er der noget med, at I også har noget batteri, som er blevet kåret? Ja, vi har en batteri fra first class, der er blevet kåret til Danmarks bedste i Jyllandsposten. Ja. Så det er noget, folk kommer ind og kigger på? Ja, vi forventer, at det bliver solgt en del af dem, ja. Mm. Hvilke folk er det, der ellers, der kommer herind? Det er alle. Det er hvem som helst. Det kan være, ja, det er familien, og det kan være den enlige. Det er alle, der kommer og køber ind her. Mm. Og når man køber noget til nytår, så skal man også kigge lidt på sikkerheden. Ja, men det har vi. Vi har alt det sikkerhed her. Raketføringsrør og briller og alt det, de skal bruge til sikkerhed, har vi her. Ja. Så de kan få det hele herinde? Alt kan fås herinde, ja. Nu er det jo første år, hvor nytårsteltet er kommet til Vejle. Hvordan tror du, vejletterne tager imod jer? Det virker, som om de tager rigtig, rigtig godt imod os. Jeg har før solgt noget andet, og det her, det virker altså, som om det bliver rigtig godt modtaget. Ja. Det store nytårstelt finder man på Solkilde Allé i det nordlige Vejle, og det er første år, at de ligger her. Der er en masse fine produkter derinde. Der er varme i teltet, øl til de voksne og popcorn til de mindste. Med disse ord er det slut for indslaget her i Vejle, og jeg vil gerne ønske dig et rigtig godt nytår, og pas nu godt på dig selv.